Endeløst. Drømmen. En fornemmelse af at have spist noget, jeg ikke kunne tåle. En opustet tunge og en stramhed omkring halsen, som om nogen havde haft fat i mig og forsøgt at kvæle mig. Et billede fra drømmen dukkede op, og et forsøg på at komme ud af sengen mislykkedes. Det var en underlig drøm. På den ene side var den god, på den anden mørk og skræmmende. En masse følelser sad i brystkassen og blev siddende, som om de havde sat sig fast. Smerte, vrede, frygt, og på den anden side glæde, frihed og kærlighed. Der var en historie om en drøm, man ikke kunne vågne fra. Man sagde, at når man var tæt på at være helt død, kunne underverdenen se den person, som var ved at krydse over til den anden side. I det øjeblik kunne man vende tilbage til livet. Men det skulle gå hurtigt, før porten til livet lukkede igen. Ellers kunne man risikere at blive fanget mellem liv og død i en endeløs drøm. Endeløst. Drømmen havde sat sig dybe spor, og nu vil jeg prøve at genskabe den i mine tanker, som at samle et puslespil og finde ud af, hvad den prøvede at fortælle mig. Vi var en flok unge, der havde fået lov at tage på weekendferie på landet. Vi havde pakket vores få ting sammen i taskerne, som vi satte på bag på cyklerne, og var klar til at køre ud i det danske land. Det var sommer, og solen skinnede. Der var kun få skyer på himlen. Vi kørte langs de små veje, der bugtede sig gennem landskabet. Alt var smukt, langt fra larmen fra de støjende biler i den travle by. Vi havde kørt det meste af dagen for at nå frem til, hvor vi skulle bo. Bondegården, vi skulle bo på, førte os ned ad en kort grusvej til en hvidkalket gård, så smuk og idyllisk i det fine sommervejr. Men i samme sekund ændrede drømmen sig til denne endeløse smerte. Igen bed jeg tænderne sammen, og hurtigt efter begyndte hele kroppen at værke. Gnisterne fra de blottede koppertråde på toppen af det lange lamperør skar i mine øjne, da de ramte min ryg. Afspejlingen i spejlet, der stod på gulvet, gav en gul-orange farve på væggen, en farve, der kom fra lyset, som gnisterne gav, og som svagt lyste mørket op. Det var en straf, de brugte på skolen, når der var ballade blandt de unge. Det var nærmere et fængsel end en skole. Et lille smil gav mig det overskud, der fik de andre til at se på mig med respekt i øjnene, da jeg blev kastet ind i sovesalen på det hårde og kolde stengulv. Jeg besluttede mig for at dykke ned i bevidstheden og sammenligne min virkelige barndom med dette mareridt. Havde drømmen noget at gøre med min egen opvækst? Svaret gav mig kuldegysninger. Det var som hele mit liv på et øjeblik. Mange års følelser og oplevelser løb gennem mine tanker med lynets hast, derfor den endeløse smerte. Som en form for symbolik kunne min hjerne simpelthen ikke bearbejde alle de indtryk. Der var en større mening med drømmen, og den efterfølgende tid ville få brikkerne til at falde på plads og give mig et indblik i, hvad der er på den anden side af den verden, vi mennesker lever i. 2 dage senere melder jeg mig syg fra arbejde. Jeg ligger mig i sengen med feber og har en tyk dyne over mig. Det føles som at ligge på en hvid sky, så blød og dejlig. Med lukkede øjne falder jeg hurtigt i søvn. Der banker hårdt på hoveddøren. Svimmel og udmattet kigger jeg igennem spionhullet. Først ser jeg ingen, men så vender jeg mig om for at gå tilbage til sengen. Det banker på igen, og jeg kigger igennem hullet igen og ser hovedet af en lille dame med kort lyst hår. Hun ser ufarlig ud, så jeg åbner døren på klem. God aften, lyder en skinger og lys stemme. Jeg leder efter en person, der vandrer hvileløst rundt i området om natten. Du skulle vel ikke kunne fortælle mig, hvem denne person kunne være? Nej, jeg har ikke set nogen, siger jeg lavmældt. Jeg er blevet kontaktet af en ven, som mener, at jeg kan løse mysteriet. Hun holder en kort pause og fortsætter. Mit navn er Agnes. Jeg arbejder med clairvoyance og spøgelser. Efter at have rystet på hovedet, siger jeg,
Nej, der er ikke sket noget ud over det normale. Med hæs stemme og tunge arme tager jeg hånden op til munden og hoster. Kort efter at Agnes er gået, lukker jeg døren og lægger mig igen i sengen og lukker mine øjne. Det sorte mørke uden for vinduet bliver lyst op af lyn og torden. Det regner voldsomt. Jeg kaster dynen ned på gulvet og rejser mig fra sengen. Følelsen af, at noget er helt galt, får mig til at handle. Jeg gør et forsøg på at tænde lyset i soveværelset, men strømmen er væk. Jeg rækker ud efter en lighter, der ligger i vindueskarmen, og tænder den med tommelfingeren. I det øjeblik rammer lynet lige uden for vinduet. Det giver en krampe i maven og et chok, da lynet lyser det store træ i haven op, og en skikkelse står ved siden af træet. Gå væk fra træet, det er farligt, råber jeg ud af vinduet. Lyset fra lynet lyser træet op igen få sekunder efter, men skikkelsen er nu væk. Det er umuligt at være så hurtig, tænker jeg, og lukker vinduet. Kort tid efter falder jeg i søvn igen. Jeg håber, denne version fungerer bedre for dig. Hvis der er andre justeringer, du ønsker, eller hvis du har spørgsmål, er du meget velkommen til at sige til. Her er din tekst med rettelser for at forbedre læsbarheden og grammatikken, samtidig med, at jeg har bevaret den oprindelige stemning. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Jeg kunne høre en stemme tælle. Jeg åbnede øjnene og kiggede ud af vinduet. Det var holdt op med at regne, men det var stadig meget mørkt. En lav stemme sang en stille sang. Det var et barns stemme, eller måske en mors forsøg på at få sit barn til at sove. Men hvor kom det fra? Jeg vendte mig om på ryggen og kiggede op i loftet. Et lys fløj forbi og lyste loftet op. Det var en bil fra vejen, der kørte forbi med langt lys på. Langt inde i den dybe skov sad en lille dreng. Han kiggede på sin mor og spurgte, "Hvem er du?" Sangen lød tættere på. Jeg kunne næsten fornemme, at moderen og barnet sad i hjørnet af værelset. Jeg rejste mig op i sengen for at se, om jeg havde ret. Et svagt lys fra månen faldt på gulvet, og et par nøgne, blege fødder stak ud fra mørket. Foden bevægede sig i takt med sangen. En kold vind ramte mig i ansigtet og fik hårene på armene til at rejse sig. Jeg anstrengte mine øjne for at se ind i det kulsort mørke. Jeg prøvede at få øje på personen, der nynnede. Det, jeg kunne få øje på, fik mit blod til at stivne og mit hjerte til at gå i stå. Et par blodrøde øjne kom svagt til syne, og et ligeblagt ansigt dukkede op. Kvinden havde langt, sort hår, der dryppede på gulvet, og en tåre af blod løb ned langs hendes ene kind. Fanget. Hendes øjne var sorte som natten. De stirrede dybt ind i min sjæl, og pupillerne blev større og større. Pludselig, på et sekund, var hun kravlet op i sengen, hele tiden stirrende på mig. Hun svævede næsten, kun 3 centimeter fra mit ansigt. Hun skreg så højt, at jeg besvimede. Et lys. Så dejligt. En drøm. Så virkelig. En verden så perfekt og smuk. Det var alt, hvad jeg kunne ønske mig. Man kunne alt her. Men hvor var jeg? Jeg havde aldrig set dette sted før. Men alligevel kunne jeg genkende alt omkring mig. Det var som om jeg altid havde hørt hjemme her. Der var intet, der kunne forklare mig, hvor jeg befandt mig. Der var kun smilende og venlige mennesker, som levede i denne perfekte verden. Det var som om den perfekte drøm var gået i opfyldelse. Jeg måtte finde en vej tilbage, ellers havde jeg på fornemmelsen, at jeg ville dø og muligvis blive fanget her for evigt. Hvem ved, hvad dette sted kunne ændre sig til? Drømmen, jeg havde haft for et par nætter siden, havde jo ikke lige frem været god som denne. Denne her drøm blev mere virkelig og intens, som tiden gik. Alt, hvad man kunne ønske sig, var her i drømmen. Nu skulle jeg blot finde porten til livet.
Jeg ønskede, at den ville dukke op lige foran mig. Men de kræfter, jeg havde haft, der kunne få verden til at gøre lige, hvad jeg ønskede, var ved at forsvinde helt. Det samme var drømmen. Underverdenen var ved at overtage min sjæl, og jeg ville blive en del af den for evigt, tænkte jeg. Det var helt sort et stykke tid, da en mand stod bøjet over mig. Han pustede luft ned i min mund. Det var midt om natten, da jeg blev lagt på en båre og kørt på hospitalet. Jeg havde været offer for en trafikulykke og var lammet fra skaderne forårsaget af sammenstødet med en lastbil. Jeg huskede svagt, hvad der var sket, og lå nu og tænkte på, om det kunne have været mig, der gik i søvne om natten, da jeg ikke kunne huske at have sat mig bag rattet. Et kig ud af vinduet fik det til at gå op for mig, hvad der var sket. Noget lyste træet op. Det var mit træ fra haven derhjemme. Jeg var ikke i tvivl nu. Jeg var fanget i drømmen. Dog var alt virkeligt. En stor portal af lys i nattens mørke dannede et billede af træet. Det var let genkendeligt. Lyset måtte være en portal, men den så ikke ud til at være til at komme i nærheden af. Den var meget langt væk og svævede oppe på himlen blandt stjernerne. Jeg forsøgte at rykke en fod. Det var som om, jeg var ved at få lidt af mine kræfter tilbage. Lyset på hospitalstuen slukkede pludselig, og der bankede på ruden. En skikkelse dukkede op, ikke udenfor, men som et spejlbillede i vinduet. Det var kvinden fra soveværelset, hende, der havde skrædet så højt, at jeg var besvimet. Hun smilede. Først var det et glad smil, men det blev langsomt større. Tænderne kom til syne. De var spidse og blodige, og med et forsvandt spejlbilledet fra vinduet. Lyset blev tændt i rummet igen. En stemme fra oven lød beroligende og gjorde mig tryg. Hvis du vil tilbage til livet, må du finde den vej, der fører til portalen. Jeg stod ud af sengen og stavrede på mine stive ben hen til døren. Jeg tog fat i håndtaget og åbnede døren. Et hvidt lys ramte mit ansigt, og mine øjne blev blændet. Jeg tog forsigtigt et skridt ud i det med hænderne foran mig. Næsten med det samme kom hospitalsgangen til syne, men det syn, der mødte mig, fik det til at løbe koldt ned ad ryggen og hjertet til at hoppe helt op i halsen. De grå-sorte vægge indikerede, at der havde været en voldsom brand. Tapetet hang i laser fra væggene og loftet. Alt var blevet kastet rundt. Sengen stod på tværs, og nogle lig lå spredt rundt på gangen, forbrændte og forvredne i et sidste skrig. Jeg prøvede at løbe, men haltede i stedet, da mit ene ben stadig var let lammet. Jeg ville ud af dette mareridt, og det kunne ikke gå hurtigt nok. Jeg haltede mod skiltet, hvor der stod nødudgang. Uden at kigge mig tilbage, gik jeg gennem døren og stod nu på en brandtrappe, der førte ned til en mørk gyde. Jeg kravlede ned ad den rustne stige og hoppede det sidste stykke ned på den våde asfalt. Det fik mine ben til at smerte. Vaklende mod gaden støttede jeg mig til den rå murstensvæg. En tyk tåge dækkede for udsynet til bygningerne på den anden side af den tosporede vej. Vejen gik til højre og ville føre mig tættere på lyset fra portalen, der knapt kunne skimtes igennem den tætte tåge. Gaderne var tomme. Der var ingen biler eller mennesker. De eneste tegn på liv var lys fra nogle enkelte vinduer. Lyset fra en butik og et skilt på væggen, hvor der stod alt mellem himmel og jord. I vinduet stod der nisser og julepynt. Man kunne svagt skimte en skikkelse bag en skranke. En lille klokke ringede, da døren åbnede, og en ældre mands stemme brød stilheden. God aften. Velkommen til alt mellem himmel og jord. En kort pause. Ja, navnet siger sig selv. Er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Uden at tænke mig om, udbrød jeg. Hvor er jeg henne? Eller jeg mener, hvad hedder byen? Manden kiggede igennem sine små briller og smilede. Det kan jeg ikke hjælpe dig med, for dette sted har ikke et navn.
Han hostede og sagde, vi har altid været her, og sådan har det altid været. Han vendte sig og gik ud i baglokalet. Jeg stod og ventede lidt, og besluttede mig derefter for at gå videre ned ad gaden for at finde portalen. Evighed. Lyset fra portalen blev svagt, hver gang jeg kiggede op på himlen. Jeg havde nu gået længere, end jeg brød mig om. Det var som om, at gaderne var de samme. Her var forskellige butikker, men ingen af dem havde her af den rettede sandhed. Det virkede som om, vi havde kendt hinanden længe. Skal vi se, om vi kan finde vejen til portalen, spurgte jeg. Cecilie kiggede på mig og sagde, vi må hellere skynde os, inden den forsvinder. Gad vide, hvor lang tid vi har tilbage, sagde jeg og rejste mig. Portalen er ikke blevet mindre, siden jeg vågnede her. Måske er vi kommet tættere på, eller måske er tiden gået i stå, svarede Cecilie. Der var ikke en vind, der rørte sig, og det var som om, der ikke var nogen temperatur. Jeg kiggede rundt for at få øje på noget, mens vi vandrede gennem ørkenen. Sandet var fint som støv og farvet gul-orange af lyset fra portalen. Er du sulten eller tørstig? Spurgte jeg. Nej, underligt nok har jeg ikke følt sult eller tørst, siden jeg kom her, svarede Cecilie. Vi kom ikke tættere på portalen. Helt uden at kigge på hinanden, vidste vi, at det var en uendelig rejse, vi var på. Vi stod stille og stirrede på portalen. Jeg ved ikke, hvor lang tid der var gået, men det virkede som om tiden stod stille. Jeg prøvede at vende mit hoved og sige, at vi måske skulle vende tilbage til klippen for at lede efter et spor. Men jeg var stivnet. Jeg kunne se, at Cecilie stod helt stift og stirrede ud i luften. Jeg var holdt op med at trække vejret. Portalen begyndte at blinke svagt og forsvandt pludselig. Det blev fuldstændig sort. En dyb mandlig stemme sagde, er du vågen? Prøv at åbne øjnene. Et stærkt hvidt lys blændede mig, da jeg langsomt åbnede øjnene. 3 personer stod til venstre for mig. Min bror, min far og en læge. Jeg lå på en hospitalseng. Lægen sagde, du har ligget i koma. Det er 4 måneder siden, du var offer for en trafikulykke. Du har brækket ryggen og er muligvis lam i benene. Lægen kiggede i sine papirer. Der er en mulighed for, at du vender tilbage til en komalignende tilstand. Du har været vågen et par gange i løbet af den sidste uge. Lyset slukkede på hospitalstuen. Er I der? Sig noget, fremstammede jeg. Portalen begyndte at lyse op, og jeg var tilbage i ørkenen. Jeg faldt om på jorden, og tiden begyndte at gå igen. Cecilie tog min hånd og hjalp mig op på benene. Du faldt, sagde hun. Er du okay? Jeg er svimmel, men okay. Tak fordi du hjalp mig op, sagde jeg og smilede. Jeg var tilbage i den virkelige verden på hospitalet. Vi må videre. Måske er vi tættere på, sagde Cecilie med håb i stemmen. Det virkede som om, vi vandrede time efter time, da et træ pludselig kom tættere på. Det var et kæmpe træ uden blade, tørt og visnet. Portalen lyste op bag træet, så man tydeligt kunne se de mange grene. Det lignede, at portalen var ved at splintres af en masse revner, og med et sprang den gule portal i 1000 stykker. Alt blev sort og helt stille. Braget rungede i mit hoved, og det føltes som om alt sejlede rundt, som at svæve i et tomt rum. Det sugede i maven, som at falde med 1000 kilometer i timen. Pludselig blev mørket til et blændende hvidt lys. Nogle stemmer langt borte bevægede sig tættere på. Er du vågen? Stemmen kendte jeg. Det var hende, clairvoyanten. Jeg åbnede øjnene og kiggede direkte ind i et par brune øjne. Du ligger på jorden. Er der sket noget? Udbrød damen forundret. Hvor er jeg? Fremstammede jeg. Uden for dit hus. Jeg tror, du har ligget her længe. Du er helt våd og kold.
Nu skal jeg hjælpe dig op. Damen tog min hånd og hjalp mig op. Er du okay? Ja, det tror jeg. Jeg er lidt svimmel, sagde jeg stille. Skal jeg ringe efter en ambulance? Jeg rømmede mig og sagde, nej, jeg tror ikke, det bliver nødvendigt. Jeg må have gået i søvne. Jeg er vist okay. Har du brug for at snakke om noget? Smilede hun. Jeg har jo ledt efter dig i noget tid. Jeg nikkede og svarede, ja tak, vi kan sidde i min stue og få noget varmt at drikke. Virkelighed. Mit navn er Astrid. Jeg har ledt efter dig i et par uger. Min veninde Agnes og jeg lavede et ritual, der skulle kontakte de døde. Da vi hørte din stemme råbe om hjælp, fortalte du os om træet og portalen. Jeg har læst en historie fra middelalderen. Den handler om hekseafbrændinger. Præstene havde et hemmeligt broderskab, der blandt andet kastede mørkets forbandelser over heksene, når de skulle brændes på bålet. Det siges, at disse forbandelser gjorde, at heksene blev fanget i den anden verden, men de ville altid forsøge at komme tilbage til vores. Den eneste måde var ved at kontakte jordiske mennesker gennem deres drømme. Det tyder på, at du er blevet en portal til den virkelige verden for en af disse hekse. Jeg kiggede på hende og spurgte, hvad kan jeg gøre? Du har 2 muligheder for at overleve og ikke bytte plads med heksen. For hvis du gør det, så vil du altid være fanget i drømmene, sagde hun og tog en kort pause, mens hun tog en slurk af sin te. Den første mulighed er, at vi kører dig til hospitalet, og en læge overvåger dit helbred. Med min hjælp kan vi uddrive heksen. Den anden mulighed er, at du bliver her ved træet i dit hjem og rejser tilbage til drømmene. På den måde kan du prøve at få heksen til at stoppe sin besættelse af dig. Jeg gætter på, der ikke er en tredje mulighed, hvis jeg ikke kan stoppe heksen i drømmene, svarede jeg, stadig rystet over at være tilbage i den virkelige verden. Det føltes som om, jeg havde været væk i lang tid, men det var sikkert kun få timer siden. Jeg var faldet i søvn i min seng, efter at Agnes havde banket på min dør. Ja, det er enten eller. Der er ingen plan B. Ring du bare efter en læge, sagde jeg, mens jeg kiggede på mine rystende hænder og en dråbe fra mit våde hår, der landede på gulvtæppet. Uddrivelsen. Det bankede på døren. Astrid åbnede hoveddøren. Mine hænder dækkede mit ansigt, da en sygehjælper satte sig på huk og spurgte, hvordan har du det? Jeg var mundlam. Det sorte foran mine øjne begyndte at blinke, og jeg følte mig svimmel. Da jeg åbnede øjnene, kiggede jeg op i loftet på ambulancen. For længe siden havde min mor sagt til mig, hvis jeg en dag ikke er her længere, skal du ikke være ked af det, for vi skal alle videre en dag. Men husk, jeg vil altid elske dig. Jeg kunne se hendes ansigt, da jeg lukkede øjnene. Det var et tydeligt billede af hende. Hun smilede og sagde, hvis vi snart ses, skal du møde far. Han savner dig meget. Er vi der snart? Spurgte lægen til ambulancechaufføren. Lyset i loftet på hospitalet skar i mine øjne, da jeg blev kørt ned ad gangen. Døren til værelset blev lukket, og lyset slukkede. Astrid stod alene i døråbningen med et stearinlys i hånden. Lad dig ikke skræmme af mørket eller lydene, sagde hun. Jeg lå stift på sengen og kig. Ed op i loftet. Astrid satte sig ved siden af mig og stillede lyset på bordet ved siden af sengen. Jeg læser op fra en bog, der er skrevet på et sprog, ånder kan forstå. Jeg beder dem om hjælp til at få heksen til at stoppe sin besættelse af dig. Jeg var holdt op med at trække vejret, og et lys fra oven, skinnende igennem loftet, det blev større og tydeligere. Jeg kunne høre Cecilies stemme råbe, hvor er jeg? Det er så mørkt, jeg kan ikke finde dig. Jeg lukkede mine øjne, og alt blev stille og sort. En følelse, der gjorde mig tryg, men iskold, nuk ammende mit lakostran. Astrid stoppede med at tale. Jeg følte mig stærk og frisk.
Jeg rejste mig op i sengen. Astrid råbte pludseligt. Stop, du må ikke rejse dig op. Bliv liggende for Guds skyld. Et let pust i ansigtet og hurtigt efter et hårdt slag i ansigtet. Der slog mig ned i sengen. Jeg tog armene op foran mit ansigt i et forsøg på at beskytte mig. Et par hænder greb fat i mine underarme. Det lige blege ansigt og store kulsorte øjne. Et sort stift hår, der stod op i alle retninger fra heksens hoved. Heksen svævede over mig, da dens mund åbnede sig, og sylespidse tænder kom til syne. Et skrig så overdøvende, og en sværm af fluer fløj ud i ansigtet på mig. Jeg lukkede munden og øjnene. Min mors stemme lød. Vågn op, du har sovet længe, min dreng. Hvor er jeg? Spurgte jeg. Du er herhjemme, du skal i skole, lød min mors søde stemme. Har du haft mareridt? Ja, det sagde jeg. Jeg satte mig op i sengen. Alt var normalt. Jeg kiggede i spejlet og så mig selv. Jeg huskede dagen, før vi havde været på cykeltur med klassen. En alt i alt god dag. Det havde været min 12 år fødselsdag for 2 dage siden. Min cykel, en gave fra min far, stod parkeret i indkørslen, da mine venner fra skolen cyklede hen til mig, langs den grønne hæk, der førte til huset. Vi kørte langs de små veje til gården i det idylliske sommervejr. Røgen fra en skorsten på den hvide, kalkede bondegård steg op mod den blå himmel. Vi stod af cyklerne og løb til døren, som førte ind i huset. Det var den samme drøm, som jeg havde haft et par gange før, men denne gang var jeg forberedt. Uden at kigge mig tilbage, løb jeg først ind i huset. Jeg smækkede døren med alle mine kræfter og råbte så højt jeg kunne. Cecilie. Svingende. Hvis du kan høre mig, så vågn op nu. Med åbne øjnene og et stift blik faldt jeg tilbage i hospitalssengen. Den bløde hovedpude tog mod mit hoved, da det landede. Jeg tror, det lykkedes, sagde Agnes og kiggede smilende på mig. Er heksen helt væk så? Ja, nu er portalen lukket og heksen udrevet, sagde hun og lagde sine arme omkring mig og krammede mig. Du skal nok komme der helt igen. Forelsket. Tiden gik med at få kræfterne tilbage. Det var nu et år siden episoden, og jeg har mødt den sødeste person fra arbejdet. Vi er ikke kærester endnu, men vi har en masse til fælles og snakker godt sammen. Jeg er ved at gøre mig klar til at skulle mødes med hende på en restaurant i Midtbyen. Ikke alt for fint sted, men heller ikke for billigt. Jeg går ind ad døren til det lille romantiske spisested. Kulørte lamper og fransk musik spiller fra højtalerne i loftet. Der står stearinlys på de blå, hvide og røde duge. Mira, godt at se dig. Mira slap min hånd, og efter at have kysset mig på kinden, satte hun sig ved bordet. Hendes smukke brune øjne kigger intenst på mig, mens vi snakker og drikker rødvin. Efter 3 kvarter siger Mira, jeg har fået fortalt, du har været ude for en ulykke for 1 år siden. Hvad skete der, hvis jeg må spørge? Jeg stivnede et øjeblik og sagde, det var ikke rigtigt en ulykke. Jeg besvimede et par gange derhjemme og blev indlagt for at få fjernet en blodprop i hjernen. Selvom jeg havde svært ved ikke at fortælle sandheden, følte jeg mig tryggest ved at fortælle en løgn. Efter i løbet af et par uger var vi blevet kærester. Jeg følte mig tryg ved hende, og episoden var lagt bag mig. En aften med snakken og hygge havde udviklet sig til, at vi ville flytte sammen, og de efterfølgende dage gik med at finde plads til Miras ting. Vi lå tæt sammen i sengen og holdt om hinanden. Mira var faldet i søvn. En stemme, jeg havde hørt før, begyndte at synge. 1, 2, 3, ude i den stille skov sad en lille pige. Hun var helt alene. Min krop blev kold, og jeg kunne mærke angstens kvælende tag om min hals. I mørket kunne jeg skimte en skikkelse stå op med noget i armene. Det vuggede frem og tilbage. 2 sylespidse, lysende øjne kom til syne og bevægede sig hen imod mig. Cecilie, er det dig? Min hviskende stemme fik angsten til at stramme sit greb. Jeg vågnede med et sæt og satte mig op sengen. Mira var vågnet og kiggede på mig med sine brune øjne. Hvad sker der? Jeg havde vist mareridt, sagde jeg med en hæs stemme. De efterfølgende dage var som de plejede. Det virkede som om,
Jeg havde glemt det skræmmende mareridt igen. Men ting havde ændret sig. Jeg sov dårligt om natten og blev ved med at se Cecilie fra den anden verden, så jeg kiggede i øjnene på Mira. Efter en uges tid med disse déjà-vu'er dukkede Astrid op ved min dør. Hun virkede nervøs, da hun stod i vores entre. Hendes stemme dirrede, da hun sagde, jeg er blevet kontaktet af bekendte fra kirken. Han er bekendt med dette fænomen, du er plaget af. Han mener, du hurtigst muligt skal mødes med ham og drøfte den episode med ham, som du har været igennem. Du kan køre med mig. Vi satte os i bilen og kørte. Himlen var ved at blive mørk. Astrid spurgte om, hvordan jeg havde mødt Mira og hvem hun var. Jeg fortalte, at jeg er hende. Astrid sagde med alvor i stemmen, det kan godt være, at jeg er nysgerrig, men som pastor Martino sagde, er det vigtigt, at vi finder en måde at komme i kontakt med denne heks. Hun er muligvis ikke holdt op med at hjemsøge dig. Hej, mit navn er Martino. Jeg skal fortælle dig om episode, vi havde i kirken for et par år siden. Pastoren var en høj, mørk, håret, lidt ældre mand med fuld skæg. Rummet, vi sad i, var et klassisk kirkekontor. Vi havde en almindelig gudstjeneste. Da jeg stod ved alteret, begyndte jeg pludseligt at høre skrig uden for kirken. Det lød først som måger og krager. Men efter noget til, blev det meget voldsomt og højlydt. Porten til våbenhuset blev revet op. Hvad jeg tænkte var vinden, der havde taget fat i den. Jeg bedte nogen om at lukke den, da jeg vendte mig om for at fortsætte min prædiken. Begyndte altermaleriet at bevæge sig, og på korset sad der ikke længere en figur af Jesus. Men i stedet et fugleskræmsel med sort hat og et rigtigt levende menneske i den sorte kjole. Ansigtet var skamferet, og blod løb ud af øjnene. Forbandelsen. Martino fortsatte sin historie og kom til den konklusion, at jeg stadig var i livsfare. Han sagde, hun er begyndt at manifestere sig i den verden, vi kender som den virkelige. Hvis det lykkedes hende, vil du muligvis blive hjemsøgt i vores verden, ikke kun i dine drømme. Dæmoner og hekse er overnaturlige væsener, som når de får færden af et offer, vil de ikke bare lige give slip. Det kræver en eksorcisme for at få dem til at holde op. Men en eksorcisme kan jo gå galt og gøre tingene meget værre, så beslutningen er op til dig. Jeg kiggede ned i gulvet og rettede mit blik mod Astrid. Hun nikkede og sagde, jeg har forsøgt alt det, jeg kan. Jeg tror kun, der er en udvej. Jeg sagde med hæs stemme, jeg har en kæreste, kan hun komme til skade i alt dette her? Hurlumhej. Martino svarede, ja, det skulle jeg mene. Det kan ske, hun kommer ud for en ulykke eller bliver besat. Vi besluttede at gennemføre ritualet med det samme. Martino bad mig om at ligge mig på en briks og lukke øjnene. Han begyndte at eksorcismen med at kaste helligt vand og læse de bibelske vers højt. Han slog korsets tegn, men intet skete. Ritualet stod på i en times tid. Martino satte sig ved min side og sagde, jeg tror ikke, du er besat af en dæmon eller heks. Jeg tror dog, du har fået kontakt til efterlivet. Du har fortalt mig, du var meget syg, inden alt dette skete. Jeg nikkede. Måske du har været død et øjeblik og vendt tilbage til livet. Jeg nikkede igen og sagde, det lyder sandsynligt. Martino fortsatte med at forklare. I min tid som præst har jeg erfaret, at intet liv forsvinder helt selv om det dør. Er det muligt, at vi lever videre i en anden form, i en anden dimension? Sådan tror jeg bedst, men kan beskrive det. Det er min teori. Jeg takkede Martino for hans hjælp og tog hjem. Derhjemme ventede Mira med aftensmaden, og vi sad hele natten og snakkede. Jeg fortalte hende alt om mine oplevelser med det overnaturlige fænomen. Mira forstod alt og betroede mig sine inderste hemmeligheder. Vi er stadig sammen, jeg er nu 5 oktadive. Mit navn er Cecilie.